Så er det tid til Minecraft. Yes. For helvede. Skal jeg lige starte mit? Det ville være en idé. Skulle du bare gjorde det start? Ja. Okay. Minecraft, jeg må sgu da være blind nu her. Ja. Det her gælder om, hvem der overlever bedst. Det siger du jo. Mig og Morten. Prøv en gang at klikke F11, når du er inde i det. Når den lige er færdig med at låse. Hej. Jo, fordi så bliver det ordentligt skærm, så kan man ikke se det der lort. Og så lige pludselig skal den absolut lægge. Ej, så meget lækker den heller ikke ligesom før. Det kommer hurtigt. Skønt, så jeg havner i en sneverden. Jeg hader sneverdener. Så meget lækker du heller ikke, det kan vi godt overleve. Det tror jeg godt. Jeg tror jeg bare, jeg bygger en hule ud af jord. Hold da kæft. Det er kul. Jeg magter ikke lige før jeg har fået en hakke. Nu lægger den ikke så meget. Men problemet er, hvorhen er der træer. Så laver jeg et jordhus. Sådan en lille sne-iglo. Det virker jo hyggeligt. Bare have en masse sne. Let it snow. Så laver jeg en hule. Jeg gad ikke til at grave, det plejer jeg normalt. Så må jeg... for helvede. Så går jeg i hi. Hvad med dig? Har du også fået en sneverden, eller hvad? Nej, jeg har fået en sommerverden. Det var sgu heldigt. Hvad lort jeg har. Det skal virkelig ikke være spor stor. Jeg gider ikke bo der så længe. Kører. Så kan jeg altid grave den ud. Det må jeg næsten blive nødt til. Skønt, så er der fuldt med sten. Fyldt, undskyld. En mini-hul. Eller lige det sidste træ. Let it snow. Skal vi være i julestemning i den her bane? Ej, det gider jeg ikke. Det er jeg færdig med. Let it snow. Det skal bare væk, det her træ. Vi har zombier på. Har du så? Ja. Så stor nu er jeg heller ikke. Okay. Så er der kun et stykke kul, mand. Så kan vi få lov til at stå her. Jeg laver en hak. Ud af ren træ. Hvad fanden? Det var sgu let. Så kan jeg hakke alt det skidte sten der er. Tillykke, timer mine. Unge mand. Så skal der hakkes. Jo, jeg skulle sgu da bygge en dør. Jeg gider ikke alle de
stendør, det må jeg have fået nok af. I hvert fald indtil videre, jeg husker sidste gang. Er det ikke helt lidt umuligt at finde får på den her årstid? Eller hvad? Jeg fandt den gris. Det kan jeg ikke lige bruge til noget. Jeg har den værste sted sendt til Minecraft. Jeg må hellere lige finde mit eget. Jeg er ikke blevet væk fra min hule allerede, vel? Nej. Nej. Bygger jeg en pakketop som den landing. Okay, 3 stykker ud. Lige det jeg skal bruge. Jeg skal bare finde noget mere kul. Er det egentlig helt umuligt at finde får på den her årstid, Jakob? Det plejer at være der. Jeg har fundet en anden gris, men ikke et får. Jeg skal jo gerne have mig en seng. Det ville være rimelig dejligt. 4 tårne. Ja, jeg fandt at kan man ikke bruge sorte får til at lave senge? Lad der være meget uld. 2 stykker, det er bare ikke godt nok. Lorte får. Så er en møg får. Ja, du lugter mig. Nej, for sådan der. Seng. Ser meget anderledes ud. Og det er sgu da lidt utroligt. Der er mangel på får, der hvor jeg bor. Så finder jeg et tilstykke for. Jamen det kan sgu da ikke passe. Passe der. Et til for. Det kan sgu da ikke passe. Kom nu, lad der være nogle får. Jeg får der. Jeg skal også lave det svært. Ja da! Så kigger jeg lige ned, og så er der sådan en vammel på. Ja tak, det er du godt af. Nu skal jeg finde mit hus. Hvilket jeg garanteret ikke kan finde ud af. Det der, det var måske lidt spild af en hakke, men whatever, det sorte træhak. Jeg har fundet 3 får indtil videre, der har givet mig 3 ud. Det var da godt for dig. Så skal der være noget stemning. Seriøst? Hvor satte jeg den klump? Skal vi lige lave noget stemning? Haha. Den er for lav. Så bygger jeg en seng, og så synes jeg vi skal sige at det var den første video. Efter min mening i hvert fald. Er det ikke sådan her? Kunne det ikke være sejt med noget sort ud? Det er jeg ikke nok af. Og det er sgu bare sådan en grim lille hytte jeg har. Den er sgu ikke rigtig lige noget. Vi har lidt stemning. Hvad? Prøv at finde noget rigtigt. Plakat. Det kan jeg sgu ikke huske hvad man laver. De der får, de kan bare skrive hvis de prøver at bryde ind i mit hjem. Rundt om og så. Det der ser rigtigt ud. Det var så første overlevelsesdag indtil videre. Stop.